Hej, det er Sofia. Velkommen til. Hvis du er her, så tænker jeg, at du er nysgerrig på at skabe et job, et arbejdsliv og et liv, som du virkelig elsker. Det er i hvert fald det, jeg er her for. For mere end 20 år siden var jeg selv et sted i mit liv, hvor jeg ikke var særlig tilfreds. Jeg vidste ikke rigtigt, hvad jeg ville med mit liv, og jeg vidste ikke rigtigt, hvordan jeg skulle bruge den der lyst, jeg havde indeni til at gøre en forskel og arbejde med mennesker til noget, jeg også kunne leve af. Jeg endte med at rejse til Californien, over til en coach, du måske kender, Tony Robbins, og arbejdede mere end 6 år for ham der. Jeg skrev en bog, Coaching, som jeg slet ikke tænkte ville rigtig blive populær i Danmark, men som endte med at blive en kæmpe bestseller. Så siden da har jeg udviklet det, der nu er Danmarks førende coachinghus. Vi er dem, der har den højst anerkendte uddannelse, det vil sige flest timer, fra verdens største brancheorganisation, ICF, i Danmark lige nu. Og vi uddanner hver eneste år coaches inden for alle professioner. Jeg er her for at støtte dig, hvor end du er på din rejse. Det kan være, at du er i starten, eller det kan være, at det er der, hvor du ved, at du kunne godt tænke dig en coachuddannelse. Uanset, så følg mig på Instagram, eller sign op til mit nyhedsbrev, så jeg kan holde dig opdateret på de nyeste og mest transformative værktøjer inden for coaching og selvudvikling. Og dermed støtte dig til, at måske musetrin på musetrin, måske med større skridt, skabe det liv, du godt kunne tænke dig, og som du ved er derinde, men som nogle gange kan være svært at helt få til at ske ude i virkeligheden. Jeg glæder mig til at støtte dig.